Hvad klokken? Lidt 9. Så er kiosken åben. Stik ned og hente 20 printer, 2 guldøl. Jeg er ikke en haveautomat. Stik af med. Hej og velkommen til Solsikken. Mit navn er Kim, men I kan bare komme til. Du kan godt køre den, ikke? Åh, det kan jeg godt.